Hej, hej og velkommen til elektroniktest. Jeg vil lige starte med at beklage, hvis jeg sidder og snøfter lidt her. Jeg har lige været syg og ja, skide træls, men vi skal have lavet en unboxing alligevel. Og i dag der er det Shadowrock LP 130 watt TDP, som er en ny low profile køler, de har lavet. Den er udstyret med en 120 mm Pure Wings, tror jeg de hedder. Pure Wings blæser. Pure Wings 2 kan jeg se, der står her bagpå, og det er en PWM-model, så den kan styre selvfølgelig. Så lad os da bare få åbnet her. Og så har vi en kasse. Så har vi en kasse mere. Og så har vi selve køleren. Selve køleren er faktisk mindre end jeg har regnet med. Meget lille. Og det gør jo selvfølgelig også, at den ikke fylder ret meget inde i kabinet. Og jeg vil, det er faktisk planen, jeg vil montere den direkte på en testbænk her, når jeg har fået unboxet den her. Så det bliver lige sådan en forlængelse af videoen her. Men den er sølvfarvet med kobberfarvede heatpipes. Og der er fire heatpipes, hvor to af dem de er connected til både den, man kan se her, den nederste køle del hernede og den øverste køledel, hvor så de to andre lige kun connected til den øverste hop. Eller som sædvanligt med Be Quiet laver de nogle fantastisk flotte afslutninger med sådan nogle børstninger på. Det ser altså rigtig godt ud, og så et flot Be Quiet logo. Og i det hele taget så er de altså rigtig gode til at lave nogle flotte finisher og nogle flotte afslutninger. Der er præinstalleret noget kølerpasta på, når man køber den her. Så det vil også være det, jeg bruger til at montere derpå. Lige stille dem til side, og så kigge, hvad vi fik med her. Det her, det er blæseren, ser det ud til nu. Ja. Et stykke 120 mm Pure Wings 2, med de her sjove, riblede finder her. Nu skal jeg selvfølgelig huske at vende op mod jer. Jeg er ikke vant til at sidde på den side her, er det, når jeg skal optage videoer. Men ganske, ganske fornuftig blæser, og det er en PWM-model, som sagt. Men det går også til side, og så kigger vi i den sidste kasse her. Og der har vi noget monteringsvejledning. Hov, monteringsvejledning her. Egentlig ikke så vanvittigt spændende. Vi har to bøjler til køleren, eller til blæseren hedder det. Og så har vi jo selvfølgelig monteringskittet her. Monteringskittet ser ud til at være samme model, som de bruger på de andre. Dem er jeg ikke vanvittigt glad for, dem her. Det kan godt være lidt noget brokkel at montere. Men det var i hvert fald unboxing. Nu vil jeg lige slukke videoen her, og så vil jeg lige gøre klar med testbænken og det hele, så vi lige kan få monteret køleren derpå, så vi kan lave nogle test. Så er jeg tilbage her og har fundet testbænken frem. Jeg beklager afstanden til objektivet, men jeg har altså kun et 50 mm objektiv lige nu, så der skal jeg have fundet et eller andet, så jeg kan komme lidt længere fra. Lige nu der er mit stativ helt op i 2 meters højde eller sådan noget, før jeg kan ramme den her afstand her. Men jeg håber, det går alligevel. Det vi jo skal, det er, at vi skal have gang i noget af det her monteringssæt her. Og starter vi lige med her. Her der er alle de her små ting, vi skal bruge. Og jeg tror lige, at jeg tager erfaringen fra sidste gang, jeg skulle montere sådan en her. Der blev jeg simpelthen nødt til lige at kigge i manualen her, fordi jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes bare, at de her Be Quiet nogle her, det er sgu ikke altid lige giver mening for mig. Så lad os prøve at se, hvad det er, de gerne vil have, vi skal gøre her. Okay. Det ser ud som om, de har gjort det en lille smule nemmere den her gang. Det, de gerne vil have, vi skal gøre, det er at... Vi er sikre på, om de vil have de her gummiringe der. Dem vil de have der imellem. Godt. Det vi gør, det er, at vi har bundpladen her. Og der skal vi have sådan nogle her op igennem. Jeg ved ikke, om I kan se det.
Men de har sådan en lille kant nede i, som passer ned i det hul her. Og så vidt jeg husker på, på de her 1150, så skal de sidde i midten. Så skubber man simpelthen den her gummi-O-ring nedover. Så gør vi lige ved dem alle sammen. Og jeg tror lige, vi trækker forbi her. Sådan, så er det klaret. Så skal den her ned bagpå. Vi ser, den kan vist vende på alle ledere, det kan den også. Sådan der. Og så skal vi se, alt efter hvilken en der er, vi skal bruge. Bum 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 bum. Det er så dem her, hvor der er gevind i begge ender, vi skal bruge her på. Kort her, der er ikke ret meget plads her ved de her køledele her, så jeg håber da meget på, at køleren egentlig overhovedet kan være på det bundkort her. Ellers må jeg tage ned og finde en anden. Sådan der. Så har vi simpelthen klaret det, der skulle klares nedenunder. Nu kan vi så lige prøve at se, om katten er her. Ja, det kan den godt. Den kan så ikke være der. Den kan kun være der på den led der. Hvad er det sådan her, de gerne vil have, at du skal vende? Ej, jeg tror, det er sådan der. Det satser vi i hvert fald på. Se, så skal vi have fat i det her. Som jo så er... er den del, der skal vende den anden vej. Og så vil jeg skide på, at de skal vende sådan der. Nu er vi jo nok her lige. Nej, det skal de faktisk ikke. De skal være med det der indad. Og igen. Midterste hul. Sådan der. Så, der var den ene af armene. Nu kan jeg have den anden her. Nu har jeg selvfølgelig ikke været så smart, at jeg lige har valgt at tage en magnetskruetrækker her. Men det går jo nok. Sådan der. Se. Og på den her CPU-køler her, der havde vi jo, som jeg fortalte i unboxingen også, der har vi noget kølerpasta på fra start af. Så det vi egentlig skal, det er bare, at vi skal have den her bøjle lagt ind på plads. Fundet helt præcis, hvordan den skal ligge henne. Og det må være der. Og se, det er jo så et af de steder her, hvor jeg synes, at Be Quiet, det godt lige kunne have gjort noget for at se, om jeg kan få dem ind på plads. Men de her skruer, som der skal sidde og holde hele det her på plads, de er løse. Det er ikke noget med, de sidder fast ned i den her holder her, som jeg nok umiddelbart havde valgt at gøre, hvis det var mig, der havde fremstillet noget som det her. Fordi det her, det er lige præcis sådan noget her, man kan stå og blive fuldstændig vanvittig over. Og så vil jeg komme til at flytte den. Nu kan I nok ikke se, hvad jeg laver. Sådan, men det er sådan noget, som man kan blive fuldstændig vanvittig over, fordi der ikke er, plads til, man kan være der, og ja, der er meget galt.
Så tålmodighed, det er en dyd her. Men så er det jo ellers bare ned at ramme de her gevindhuller her. Jeg må se, den skruetrækker jeg har for fat i her, den er måske lige stor nok. Sådan der, sådan monteret, det er eddermame godt nok et close fit på den her, eller på det bundkort her, må man sige. Men det ser faktisk ret godt ud, det håber jeg også, I synes. Så så skal vi bare have en blæser på her. Det burde være ganske enkelt. Så skal vi bøje det her bare ned i hullerne. Og bare prøve lidt her, det er så i det nederste på dem her. Hele vade. Nå, det er det i hvert fald ikke. De ser måske bare strammere end hvad jeg lige i første omgang havde regnet med. Sådan. Så er vi klar til at køre her. Så fik vi monteret den, og der kom blæser på. Blæserne er sat til i CPU headeren der. Så det var egentlig det. Og så kan I lige se her. Nu er der selvfølgelig lidt tilbage her. Den her firkant her, den er til, hvis det er til 775. Og de andre ting herovre, det er til Socket 2011, og det her, det er til AMD. Jeg håber, I kan se, hvad jeg laver. Og så er der så sådan en retardo bøjle her. Den er så åbenbart til at stramme de her skruer med herinde, hvis man ikke kan komme til med skruetrækker. Så. Men det var det. Jeg håber, at I kunne følge med i det her. Jeg lover, at til næste gang, så har jeg fundet på noget andet, så jeg kan få en lidt bedre vinkel på det her. Tak fordi I kiggede med. Husk at subscribe. Hej hej.